brev og kasse til podcast. Han kalder sig selv anonym. Hvad skal vi kalde ham? Vi kalder ham, ham Tim. Ask, ask him. okay. Ask him. Mm. Overhovedet. Nej, det gider jeg ikke. Så gider jeg ikke være kommet til Okay, her. men det, igen, det er ikke sikkert, at navnet overhovedet bliver nævnt. Det gør det sikkert. Vi det synes jeg aldrig, det gør. Vi kalder kalde ham Tim. Tim. Vi kalder ham Tim. Ask, hvad fuck er det for et grimt navn? Oh, hårde sidder for Kadri. Kadri er my man. Når du siger Baskim. Ja, hvad tror du, jeg sagde? Når jeg tror du sagde Askim. Se, så så kan I godt forstå. Okay. Baskin. No, baskin. det er sgu fint. Vi kalder ham Baskin. Okay, men jeg tror ikke, det er nødvendigt. alligevel. Okay. Lad os se. Hvad siger Jeg går i 6. klasse og har ikke rigtig motivation for skole mere. Jeg kan ikke lide min klasse længere. Men uh, man har haft det godt med dem en gang, og det eneste, jeg kan lide, den eneste, jeg kan lide, skifter skole til sommer. Mm. I timerne larmer jeg, kommer ikke rigtig i gang med noget, selvom jeg prøver. er bange for, at når jeg kommer ud i den rigtige verden, så vil jeg ikke klamre godt. Hvordan kan jeg få motivation for skole tilbage? Mm. Og hvordan skal jeg så Kom ind i varmen i klassen igen. Uh, det er svært. Det er svært, fordi det må også det, det er nok at have selvindsigt nok i 6. klasse til at vide, at man er et problem, hvis det giver mening. Ja, ja. Altså, at man er ude i kulden, ja. øh, og at man måske selv er problemet. Øh, hvordan den ligesom kan, kan løses. Ja. Der vil jeg jo lige starte med at sige big ups, for at du anerkender problemet. Det er en start. Fordi allerede der er du så langt foran, at, at, at nu er du på et punkt, hvor okay, du ved, at problemet er der. Nu kan du gøre noget ved det. Mm. Så er der allerede big ups der. God start. Du ved, at du skal gøre noget ved det. Men hvad skulle du gøre? Det er et fandme et godt spørgsmål. Jeg tror bare, du får tabt, mate. Bare giv op. <laughs> <laughs> like og subscribe. <laughs> <laughs> Nej, altså... Advice. <clears throat> du har også fra skoletræt. Ja, og faktisk den 6. til 7. klasse, det sker jo så nok ikke her, fordi så har den nok sagt det, men til 7. klasse, der skulle vi jo faktisk øh, have en anden skole over. Så mm. vi fik jo faktisk en ny klasse i 7. Mm. Og det betyder også, at der faktisk var nogen, der flyttede væk, og vi røg lidt rundt omkring, og det var lidt anderledes, og alt det der fisk der. Og så mener jeg, at det var i 8. klasse, hele min vennegruppe, jeg havde haft en vennegruppe på syvende drenge, sådan der var vi. Ja. Uh, alle som skulle på efterskole. Jeg tror fem eller seks af dem skulle på efterskole. Mm. Standing om my own. Ja. Nu kan jeg så sige, heldigvis har jeg været så heldig, at jeg altid har været god nok til, hister, her, det, har, det har jeg snakket før, man går ind i random klasser på overgang og bare snakke med folk, bare for, snak med, mm. bare for sådan, at snakke med dem, bare fordi sådan, være lidt åben. Uh, så altså, mit Eneste bud til ham Jeg ved ikke lige hvad motivationen til skole, Men mit eneste bud i forhold til sådan Altså det er bare at begynde at snakke med andre ja. jeg, jeg, Min ja. vennegruppe fra 7. klasse Med de der 7 8. drenge der Blev lige pludselig en helt anden vennegruppe øh, Op i 9. klasse Med seks andre drenge Som jeg havde øh, Og det var nogen Som jeg sådan havde snakket halvt med Men måske aldrig rigtig givet en chance Det var måske ikke dem jeg følte jeg Passede så godt med på vennefronten Men som skolevenner Hvis man kan sige sådan Der passede vi egentlig i fine sammen mm. Så det var ikke som vi var sammen efter skolen, men så havde jeg altid nogen i skolen at snakke. Men det er sjovt, når jeg kigger tilbage, så kan jeg godt huske, at vi havde de sjoveste frikvarterer. Og legit bare kunne sidde og vibe og have det sjovt i timerne, og gruppearbejdet var fint. Og jeg, jeg snakker ikke med nogen af dem den dag i dag, mm. og jeg har ikke behov for det. Jeg snakker heller ikke med dem efter skole. Nogle af dem går jeg bevares, men ellers ikke, fordi ja. det, er ikke, det er ikke unormalt. Nej. Og det er altså, det der med, at man begynder i 6. klasse at stille spørgsmålstegn ved den rigtige verden. Bro, hvad 12? Ja, altså der det er... er god tid. Den du tror, du er, er du ikke. Ja. Altså du når ændrer ændre straight dig things. så mange gange ja. som person, og din øh, altså, omgangskreds skal ændre sig fra den ene dag til den anden, og det kan, det kan ske så mange gange. Ja. Og prøv at, der er 90% chance for, at dem, du snakker med lige nu, kommer ikke til at snakke med, når du går ja. på gymnasiet. Mm -hmm. Så det er så få mennesker. Altså, de folk, venner jeg har haft der, snakker jeg stadig med, men, men vi har perioder, så skriver vi lige lidt ude, men der kan lidt også også gå 3-4 måneder, 6 måneder, før mm -hmm. vi hører fra hinanden. Og der er det bare sådan omkring et eller andet. Skal vi spille ja, ja. bold eller et eller andet fisk? Ja. Så... Det kan man ligesom godt forberede sig på. Så det er ikke fordi, ja, man det, er for tabt som 12 år. Nej, det vil jeg også sige. Du har stadig som dig, flere år i folkeskole, men du har også gymnasiet måske foran dig, eller et arbejde, eller byture, øh. Øh, fodbold, alt muligt. Vil jeg vil også bare sige, prøv, kig på, hvor meget sådan nogen som Matt og jeg for eksempel, har rykket os i en sen alder. Mm. Fordi jeg har da også haft mine tvivl, og måske til en vis grad stadig har, omkring nogle ting i livet. Men, men, men ja, det er det der med, at, at som Tjekke siger, det kan godt lyder lidt hårdt og kontant, men, men du er stadig meget ung. Og du, altså, du er i en position i livet endnu, men det kan godt være, at skolen får dig til at føle lidt pres omkring, at du skal blive til noget, fordi det er det, skolen åbenbart er blevet til i dag, at oh, du, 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 lige startede 0. klasse, bro, hvad vil du være, når du bliver stor? Ja. Altså, lidt, slap nu af. Det, det, er fint, at du går i 6. klasse, du ikke rigtig ved, hvad din plads i verden er. Det er fint nok, at du måske ikke føler dig tilpas. Jeg er 20, jeg ved ikke, hvad jeg skal. <laughs> altså, præcis. Altså, se, altså, så, så, så jeg tror, jeg har det mere sådan lidt, at, at, at Selvfølgelig er det fint, at du anerkender, at du har et problem, og gør noget ved det, og det synes jeg også, at du skal arbejde med, men ikke gå i panik nej, overhovedet. Nej, nej. Altså, som sagt, klasse, mange år endnu, bro, og hvis du ikke ved, hvor du ved, det, det, det er fandme jord. Men år. skal han lige starte i syvende, ved vi det? Det går ud fra. Ja. Lad os tage udgangspunkt i det. Men så ellers lad os tage udgangspunkt i der, hvor vi ikke har løst dilemmaet, og det er jo det faktum med at være skoletræt. Hvordan man kan få motivation tilbage til skole. Ja. Og der er det måske bare... Fordi hvis du går ind til et skoleår og tænker, at jeg skal kæmpe mig igennem det, bro, så får du svært. Ja. det så det er legit bare at finde glæde i de små ting. Det kan være frikvarterende, det kan være et enkelt fag, det kan være at du... Altså whatever. Men det er også der, hvor det handler om at have en god omgangskase. Ja, så det handler om at være den, åben. Ja. Så og det, være det er Også, positiv. det er med at acceptere, at man ikke har det vennegruppe, man måske altid har haft, eller han har ikke den ven, man mm, altid har haft. Også ja. Og den bliver man lige nødt til at sluge og acceptere at være sådan... Jeg har sgu ikke andet valg, end at prøve af andre veje. Mm. Det var også sådan, jeg havde det. Fordi i starten, der var jeg også sådan igen, dem her, altså sådan, jeg har snakket med dem før, men det er ikke fordi, jeg sådan, følte, jeg klingede med dem. Men så altså, når man endelig begynder at snakke med dem og bare prøver og, og, yeah. at acceptere hinanden så, og så videre, de har jo heller ikke snakket så meget med mig, så havde vi det jo egentlig meget sjovt. Men han yeah. siger jo så også direkte, jeg kan ikke lide min klasse. Dem, jeg kan lide, de skifter til sommer, det vil sige, de er lige skiftet nu mm. her. Så er det ikke i en, den her tid, vi lever i, unormalt at skifte skole? Det må ah, være hvis, du går i en klasse, hvor du slet ikke kan se dig selv i, så er det ikke unormalt at skifte skole. For. Nej, det er det ikke. Men er en vidderlig punkt, hvor... Hvis hvor det er den sidste... Jeg, bare, han havde bare alle andre, han kan bare slet ikke snakke med dem. Det synes jeg også lyder vildt. Ja. Fordi hvis man er bare indlukket og generet, man egentlig godt kan se på folk, de, de har det sgu egentlig meget sjovt. Kan Kunne jeg ikke være en del af det? Jo, sagtens. Men det kræver også, at du giver noget af dig selv. Ja, ja, 100%. Det gør du virkelig. Du selvfølgelig den irriterende Jeg kan huske, jeg gik ind til, jeg tror det var 8. klasseåret, hvor jeg vidderligt fra august, skulle kæmpe mig. Altså, jeg startede med at kæmpe der med at være sådan, yeah. jeg skal bare ikke gemme det herovre. Og der endte det også bare med at blive verdens fucking længste år, sådan er den for mig, og at det var så mange problemer, alt muligt fisk. Så jeg tror igen, det der med sådan, prøv at bare at finde de positive ting, og yeah. så nyde det. Sådan, jeg ved godt, mange siger det sådan, når man er øh, længere op i alderen, men sådan, folkeskolen kommer virkelig til at ramme en, når man først er ude af det. Ja, yeah, meget. Hvilket er mega sundt, Øh, ja, det er svært at leve nu ud i folkeskolen. Ja, det er det, virkelig. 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 Det er virkelig svært at leve nu ud det det, i folkeskolen. Det er lort, når du står i det. Og især og det fordi, jeg husker jo de sidste 2-3 år, var jeg skoletræt selv. Når jeg kigger tilbage på det. De år, hvor jeg egentlig var skoletræt, der havde jeg det egentlig stadig godt i skolen. Ja. Så jeg ved ikke, hvad der, hvad der gør det. Jeg ved ikke lige, hvad mit uh, tip skulle være i forhold til at få motivation tilbage. Det, det, den er meget Jeg tror, det er svær. at, se på tingene med et åbent mindset. Og så finde glæden. I ting du kan finde glæde i, bliver... i stedet for at tænke negativt og tænke du skal kæmpe dig igennem det ja. For så bliver det bare en krig Jamen fordi igen, på en eller anden måde så er det, det, det er selvindsigt, men på en anden måde så lukker han også bare mig ja. Jeg er skoletræt, uh, alle dem jeg godt kan lide flytter, uh, jeg kan ikke lide dem her, ja. det, du, jeg kan ikke lide min klasse Nævlig. Jamen prøv at forstå din klasse, sådan. prøv at uh, snakke med nogen, der må simpelthen være nogen Hvis man er 20 elever, eller lad os sige det gennemsnitligt, 20-25 elever i en klasse Må du være en eller to, man, du kan matche med på en eller anden måde, kan du lide fodbold er der nogen fodbold i, i, gruppen der? Jeg kan også huske, de fra 7. til 8. klasse, hvor jeg stadig havde den gamle vennegruppe, jeg havde, de gik ind i en anden klasse, hver gang der var fritvælse eller noget, så gik jeg faktisk altid ind i en anden klasse. Mm. Men i timerne, der var jeg også sammen med min egen klasse, så det er sådan, det kan også være, at der er nogen i parallelklassen, som du godt kan lide, det er, som ja. mm. du kan prøve at snakke med der, og så må du jo acceptere, når du så har timer, at du har nogen, der måske mindre godt kan lide, men prøver at snakke med dem og give dem en chance. Ja, yeah. jeg tænker også, <sighs> altså, der, der ved jeg ikke, hvor, der kan jeg godt forstå, hvis man måske specielt som ung og stadig sidder, og måske ikke lige har den største tiltro til sådan et system, eller hvad man skal kalde det. Men hvis du har det problem, kunne det måske også være en idé at tage snakken med, det ved ikke, altså, et, et, eller andet dine lærer, eller få altså snak, sæt dig ned, med dine forældre og sige, hvordan du har det, så de måske kan tage fat i skolen, eller sådan noget der. hvis det er et sådan et problem, vi er ude i. i ja, hvis fat. vi er ude på det punkt, hvor han sådan vildt ikke kan lide dem, ja. altså, så er der jo andet andet at gøre, end at i skole. Men i hvert fald... til de skoler, en... hvor dine venner gør? Jeg ved heller hvorf ikke, hvorfor de rykker hen til en Nej, de nej skole. det er, er privat det, skole. Det, jeg tror bare også, det kunne være et fint sted, hvis du har det forhold med dine forældre, I kan snakke om ting. Fordi et eller andet siger mig, at selvfølgelig, hvis dine forældre er ganske almindelige forældre, så burde de også være interesserede i, hvis du kommer og siger til dem, jeg har det her problem. Så vil de selvfølgelig gerne hjælpe dig med at løse det. Fordi de ved også, at du går i 6. klasse, du, der, er, der er stadig nogle år, så du er færdig. Det er ikke sådan, man bare lige kan sige, at oh, du starter i 9. klasse, du må lige holde ud eller sådan noget. Altså, det er virkelig sådan... Det er nødt til at blive løst nu, ja. hvis du skal gennemføre det her. Jamen, så jeg, jeg tror, der, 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 der må være noget, man kan I mean, finde ud af det der. Har han, har han selv sagt, at han er meget indadvendt? Nej. Nej. Fordi jeg tænkte også, det kunne også være, at man i 8. klasse skulle foreslå at tage på efterskole. Hmm? Hvis det endelig var. Fordi så vil det måske også få givet et andet mindset omkring din folkeskole, du har lige nu. Jeg kommer kun til at være her et år mere på potentielt. Hmm. Nu skal jeg få det bedst ud af dem her, mens de er der. Og så er jeg jo gården efter det. Ja. Yeah. Så efterskole kunne også være et forslag. Så bliver det jo bare to års efterskole, højst sandsynligt. Ja. den og Nina. Det, det er en mulighed. Der er lidt forskellige ting at, at kigge på. Ja.